I 1913 opstillede Niels Bohr en teori for atomets elektronsystem, og Niels Bohr kan I se på billedet her. Han fik Nobelprisen i fysik i 1920, og grundstof nummer 107 borium er opkaldt efter Niels Bohr. Opbygningen af elektronsystemet bestemmer grundstoffets kemiske egenskaber. Elektronerne i yderste skal er mest afgørende med hensyn til stoffets egenskaber. Ædelgassernes atomer har et særligt stabilt elektronsystem og er derfor ikke tilbøjelige til at lave kemiske forbindelser eller kemiske bindinger. Og et atom, som vi kan se på billedet her, er opbygget af blandt andet skaller, og i disse skaller er der elektroner, og i skal nummer n kan der maksimalt være 2 gange n i anden elektroner, så skal nummer 1 kan altså rumme 2 elektroner, og i henholdsvis anden, tredje og fjerde skal kan der maksimalt være 8, 18 og 32 elektroner, som vi kan se her. Og vi vil nu se på de første 20 grundstoffer. Grundstof nummer 1 er hydrogen, og den har sin elektron i første skal. Helium er grundstof nummer 2 og har begge sine elektroner i inderste skal. Og den er derfor fyldt og i balance. Denne elektronstruktur er meget stabil, da helium er en ædelgas. Fra grundstof 3 til 10 fyldes anden skal. Det kaldes anden periode i det periodiske system, og det er som dem vi kan se her. Atomernes og elektronstrukturen 2,1 betyder, at der er 2 elektroner i første skal og 1 i anden, og det kan I se her ved lithium. Også her er neon med elektronstrukturen 2,8 stabil, da neon er en ædelgas. Argon med 8 elektroner i yderste skal er en ædelgas, og de følgende ædelgasser har også 8 elektroner i yderste skal. Og her er tredje periode i det periodiske system, hvor alle grundstofferne har 3 skaller. Og hernede er de grundstoffer, der har 4 skaller. Og selvom tredje skal endnu ikke er fyldt, så sker der en videre opfyldning af fjerde skal. Og vi begynder altså på fjerde skal, før tredje skal er fyldt op, og det viser, at elektronsystemet er meget komplekst. Det er først og fremmest antallet af elektroner i yderste skal, der skal bestemme dets kemiske egenskaber. Grundstofferne i en hovedgruppe ligner hinanden, da de har samme antal elektroner i yderste skal. Denne regel gælder dog ikke helium. Som man kan se her, hvor helium har 2 elektroner i yderste skal, og hvor resten hernede de har 8 elektroner i yderste skal ved ædelgasserne. Ellers så passer det dernede, som I kan se her. På figuren der er antallet af elektroner vist med prikker, og hver gang man begynder på en ny periode, starter man på en ny skal. Og i første periode er det første skal, der er den yderste, og i anden periode er det den anden skal, der er yderst, og sådan fortsætter det. Altså giver periodenummer et antal elektronskaller i den neutrale elektron. Og fra grundstof nummer 21 til 30 placerer man i undergrupperne. Og vi nøjes med at se på grundstof nummer 21 og 30, som man kan se her. Og hen gennem undergrupperne sker en elektronopfyldning i næstyderste skal. Der er dog nogle uregelmæssigheder, men de fleste undergruppegrundstoffer har 2 elektroner i yderste skal, som man også kan se her dernede, hvor de fleste af dem har 2 elektroner i yderste skal. Og ædelgasserne, de har 8 elektroner i yderste skal og er særligt stabile. Elektronerne hører sammen i elektronpar, og de øvrige grundstoffer danner som regel bindinger, så de opnår et elektronsystem, som ligner en ædelgas.
Dette begreb kaldes oktætreglen. Og her kan I se nogle af de nogle af ædelgasserne, som har helium har så 2 elektroner i yderste skal, men ellers så har resten 8 elektroner i yderste skal. Og i det periodiske system, der er der en sort trappelinje, som I kan se her. Og ja, ja, og jeg undskylder lige pausen. Til venstre for trappen er alle metallerne. Og der er naturligvis en glidende overgang, og på den højre side af trappen der er ikke-metallerne, og der er naturligvis en glidende overgang mellem metaller og ikke-metaller, og på den overgang der ligger halvmetallerne. Og halvmetallerne de har egenskaber som metaller, og de har egenskaber som ikke-metaller. Og silicium og germanium er eksempler på ikke-metaller, og de ligger her ved overgangen. Her og her, lige ved trappen, de der ligger her, man kalder overgangen. Og metaller har en stor elektrisk glidningsevne, og de har metalglans. Og på billedet her, der kan du se, at man bruger det sølv i for eksempel i kunsthåndværk, fordi de har meget metalglans, og kobber bruger man i ledninger, fordi de har en stor elektrisk glidningsevne.